af Silje Bakken, Ralph Lauren efter skovens Raphael og A. Ur til morfar. Og så har vi med nummer 752, Don Alinevo Lykkedal, Lykkedal fra Romantik og Lille Markens Arkibald til morfar. Ja, og vi fortsætter med selvfølgelig arbejdskrav, hvor vi er. Det var vende over valget efter behov. Silje får at spille os dejligt 3 uger. Jeg må løbes på den anden side. Det er vores skråt igen. Okay, det er igen på langt siden her. Ja, du kan se, at det gælder til højre. Igen Silje for os, og igen vi skifter rollen igen i farve. Og venstre galop, og når I er klar, må I gerne øge på langsiden igen.
Ja, må tage det større i skrav. Og vi ser den lige røg, vi strækker sig frem ned, forlænger sig tøjlet. Og I må tage op i skridt. Anstille tøjle, først 20 meter. Og derefter lang tøjle. Ja, så nåede vi til enighed igen. 410 får I trav, 8,4, skridt 9,2, galop 8,5, ridelighed 8,0, kapacitet 8,6, 452 trav, 8,0, skridt 6,8, galop 8,1, ridelighed 8,0, kapacitet 7,8.